Der er altid en vis risiko forbundet med at investere. Men hvor stor er den risiko, og hvordan måler man den? Det skal vi se på i den her video. Den mest brugte metode til at måle risiko, det er volatilitet. Volatilitet, det betyder udsving. Og det vil altså sige, at aktier, der svinger mere i værdi, de bliver klassificeret som værende mere risikofyldte. Hvilket godt kan være lidt misvisende. For hvad afspejler volatilitet egentlig? Det afspejler, hvad investorerne er villige til at betale for en aktie over en bestemt periode. Hvis volatiliteten er høj, er der altså store udsving imellem, hvad en investor den ene dag er villig til at betale i forhold til den anden dag. Men er det reelt en risiko for os som investorer? For som investor bestemmer du jo selv, hvornår du vil købe eller hvornår du vil sælge en aktie. En aktie, den skifter i pris hele tiden og kan handles til flere tusind forskellige priser i løbet af en enkelt dag. Nogle dage kan der være 10% forskel fra den laveste til den højeste pris. Men det er jo som sagt helt dit eget valg, hvornår du vil springe ind og ud af markedet. Derfor er volatilitet jo ikke risiko, men usikkerhed. Og usikkerhed kan selvfølgelig også medføre en vis risiko, men som investor mener jeg ikke, at det er den bedste måde at måle risiko på. Ved kun at se på volatilitet, der vil man for eksempel klassificere AT&T-aktien som værende mindre risikofyldt end en Apple-aktie. Og det vil man, fordi at AT&T de lige nu har mindre udsving, end Apples aktie har. Men kan det gøres helt så sort og hvidt? Det skal vi prøve at se lidt mere på i den her video. Jeg mener, at Warren Buffetts tankegang den er lidt mere retvisende. Hans filosofi den bygger nemlig på, at når du har aktier i en virksomhed, så er du medejer af en virksomhed. Det vil sige, at den reelle risiko, det er altså ikke selve aktiekursens udsving, men virksomheden bagved aktiekursen. Virksomheder, de går ikke konkurs, fordi aktiekursen falder. Men aktiekursen, den vil helt 100% falde, hvis virksomheden er truet af en konkurs. Den reelle risiko, den skal derfor findes inde i maskinrummet på virksomheden. Og der er det hovedsageligt to ting, vi som investorer kan fokusere på. Det første, det er gæld. Og det næste, det er indtjening. Men hvorfor er de to ting vigtige? Som investor, der stiller du din kapital til rådighed for virksomheden og påtager dig derfor en risiko. Du bliver medejer og får en del af den indtjening, som virksomheden den formår at skabe. Hvis du i stedet købte en virksomhedsobligation, så låner du virksomheden penge. De penge skal de så over en årrække betale tilbage til dig til en fast rente. Hvis virksomheden går konkurs, så er det først långivere, altså dem, der har købt virksomhedsobligationer, som får deres penge tilbage. Og derfor er gæld en stor risikofaktor for os som investorer. Som investor står du nemlig bagerst i køen til at tage del i de aktiver, som virksomheden kan sælge ved en konkurs. Den anden grund er, at gæld skal tilbagebetales. Det vil sige, at det er altså en kæmpestor forpligtelse for en virksomhed med høj gæld. Lad os tage et eksempel. En virksomhed tjener et år 50 millioner og vil næste år gerne vækste mere end tidligere, og derfor så stifter de gæld på 300 millioner og kan i banken få en rente på 4%. Virksomheden skal derfor betale 12 millioner kroner i renter om året. Men det er altså kun renten. Så er der også selve lånen, der skal tilbagebetales. Hvis lånet har en løbetid på 20 år, så skal de altså betale ekstra 15 millioner om året. Det vil sige i alt 27 millioner kroner om året for at finansiere deres vækst. Næste år sker der så noget meget uventet i virksomheden, og virksomhedens overskud falder 50%.
Det vil sige, at nu tjener de altså kun 25 millioner. Men de har ikke betalt renter og lån tilbage endnu. Det vil sige, at de mangler 2 millioner for at kunne finansiere det, så derfor så stifter de ny gæld. Hvilket selvfølgelig stopper problemet i år, men næste år er problemet bare endnu større. For virksomheden er nu mere risikabel, og derfor vil banken ikke låne dem penge til 4%, men til 8%. Derfor så låner de nu 100 millioner, og skal betale 8 millioner om året i renter. Lånen skal igen tilbagebetales over 20 år, og samlet set for de to lån, så giver det altså i alt nu 40 millioner, som virksomheden hvert år skal tilbagebetale. For at virksomheden kan klare det næste år, så skal de altså vækste deres nuværende indtjening på 25 millioner med 50%, og så kan de kun lige klare det. Gæld det er derfor en rimelig stor risiko. Og det her det er selvfølgelig blot et eksempel, det er ikke nogen virkelige tal, men jeg håber det giver lidt mening at stille det på spidsen på den her måde. Men det driver os så videre til næste punkt, nemlig indtjening. For som investorer, der investerer vi i virksomheden for at få del i deres indtjening og i deres vækst. Men hvor sikker er den indtjening? Svinger indtjeningen helt vildt, det ene år er den 100 millioner, det næste år 50 millioner, og det tredje år 120 millioner, og det fjerde år helt nede på 40 millioner. Så der er altså kæmpestor udsving og kæmpestor usikkerhed i den indtjening, som virksomheden kan skabe. En virksomhed, der derimod det ene år tjener 100 millioner, næste år 105 millioner, året efter 115 millioner, og det fjerde år 125 millioner. Det er historisk set mere stabil. Derfor er det nemmere som investorer at se en klar tendens i den indtjening, som den virksomhed her har. Historiske resultater er selvfølgelig ikke en garanti for fremtidige resultater, men det kan være en rettesnor for os som investorer, og det viser noget om virksomhedens evne til at agere i et marked og til at vækste deres indtjening, hvilket er noget af det vigtigste, når vi investerer i en virksomhed. Derfor så synes jeg, at gæld og indtjening er mere vigtigt at se på end volatilitet, når vi investerer. Det kan selvfølgelig også kombineres, for gæld er ikke bare gæld. En gæld på 100 milliarder kan lyde af meget, men det er det måske ikke for alle virksomheder. Og hvis vi tager et eksempel på tre virkelige amerikanske virksomheder. Den ene virksomhed, virksomhed nummer 1, den har en langsigtet gæld på 100 milliarder dollars. Og tjente sidste år 3,677 milliarder på bundlinjen. Altså 3 milliarder dollars og 677 millioner. Den anden virksomhed, virksomhed nummer 2, den har en gæld på 166 milliarder dollars og tjente sidste år 19 milliarder og 370 millioner dollars på bundlinjen. Den tredje virksomhed har en gæld på 93 milliarder dollars og tjente sidste år 59 milliarder og 531 millioner dollars på bundlinjen. Som vi kan se på de tre grafer omkring virksomhedernes indtjening, som altså er de øverste grafer, der kan vi se, at der er kæmpestor forskel i måden, som indtjening har udviklet sig på i de sidste år. Årene går helt tilbage til 2005 og frem til 2018. Og vi kan se, at virksomhed nummer 1, de har haft flere år, hvor indtjeningen har været meget negativ. Hvorimod virksomhed nummer 3, de har haft en glidende stigning i alle årene, der har været nogle år, hvor der har været tilbagegang. Men årene efter har vi set fremgang igen, og derfor er den indtjening altså meget mere stabil. Så når man kigger på indtjening, så er det altså vigtigt, at man ikke kun bruger sidste års indtjening, men at man går tilbage i historien og ser på, hvor stabil er den indtjening, som virksomheden har skabt i de sidste mange år.
Har de haft store udsving i indtjening? Har de haft mange år, hvor indtjeningen har været negativ? Eller har de vækstet glidende i de sidste mange år? Jo mere stabil indtjening er, jo mere kan vi også regne med, at den indtjening vil fortsætte med at være sådan i fremtiden. For det kan være meget nemmere i en virksomhed som virksomhed nummer 3, at se den klare tendens, at den her indtjening måske også vil udvikle sig sådan i fremtiden. Hvis vi i stedet skulle se på virksomhed nummer 1, og vi skulle tage deres nuværende udvikling i indtjening og fremskrive det de næste 10 år, så kan vi godt se, at den har været faldende siden 2011, og hvis jeg skulle fremskrive det de næste 10 år, så ender vi med en meget negativ indtjening. Så derfor så er det altså vigtigt at se på den stabilitet, der er i indtjening, og den vækst, som virksomheden hvert år kan skabe i indtjeningen. Alle tre virksomheder har altså rimelig meget gæld. Men der er kæmpe stor forskel på, hvor mange år det vil tage dem at betale den gæld tilbage. Hvis de nu blev presset af en långiver, så skal de jo kunne betale den gæld tilbage. Den første virksomhed, vi skulle bruge al indtjening de næste 27 år for at komme af med deres gæld. Virksomhed nummer 2 skulle bruge al indtjening de næste 8,5 år. Og virksomhed nummer 3 skulle bruge under 2 år, altså næsten kun 1,5 år på at betale al deres gæld tilbage. Så der er kæmpe stor forskel på, hvor stor en del af deres gæld, de egentlig har i forhold til den indtjening, som de formår at skabe. Virksomhed nummer 1, det er Ford. Virksomhed nummer 2, det er AT&T. Og virksomhed nummer 3, det er Apple. Så personligt, så vil jeg vælge Apple, da deres gæld er meget mindre end de andre virksomheder sammenlignet med den indtjening, de kan skabe. Ford er for mig et totalt no-go, da det er långiver lige nu, der bestemmer deres skæbne. Samtidig så er Apples indtjening meget mere stabil end Fords indtjening. Og derfor er der som investor i Ford meget mere usikkerhed omkring deres indtjening. Og de har meget mere gæld end Apple. Og derfor så er risikoen markant højere i en aktie og i en virksomhed som Ford. Volatiliteten i de tre selskaber, den er faktisk forholdsvis tæt. Ford-aktien, den har haft udsving den seneste uge på 2,76%, og Apple 1,22%, og AT&T 1,97%. Tager vi den seneste måned, så har Ford haft udsving på 2,45%, Apple 1,52% og AT&T 1,32%. Men hvis jeg selv skulle handle kun ud for risiko, så vil jeg bestemt mene, at der er kæmpe stor forskel på risikoniveauet i de tre virksomheder. Selvom de tre aktier måske ikke viser det. Så når du investerer i en virksomhed, og når du kigger på risiko, så husk ikke kun at holde øje med volatiliteten. For volatiliteten, det er egentlig bare udsving i markedet. Og det er en usikkerhed, vi som investorer er nødt til at tage med, når vi investerer. Men der findes meget andet risiko i et selskab, som man skal holde øje med. Husk, at aktier, det er en ejerandel i en virksomhed. Og derfor så er risikoen altså reelt den virksomhed. Om den går konkurs, om de kan formå at skabe ekstra indtjening de næste år frem. Derfor så husk altid at kigge på gældsniveauet i en virksomhed, og kigge på den indtjening, som virksomheden tjener. Hvor sikker er den indtjening? Hvor mange års indtjening skal der bruges på at betale gælden tilbage? Det er nogle rettesnore, du kan bruge som investor. Og til sidst kan du bruge et par spørgsmål til lige at sætte det hele på spidsen. Vil du føle dig mest sikker ved at investere i en virksomhed med ingen gæld eller med høj gæld? Vil du føle dig mest sikker i at investere i en virksomhed, hvor indtjeningen falder det ene år med 50%, men de har ikke nogen gældsforpligtelser?
Eller vil du hellere investere i en virksomhed, hvor indtjeningen falder med 50%, men hvor virksomheden har rigtig høje gældsforpligtelser? Jeg håber, det gav mening. Og du er selvfølgelig som altid velkommen til at følge med på YouTube-kanalen her eller på min hjemmeside. Og har du nogle spørgsmål, så skriver du selvfølgelig bare. Tak fordi du fulgte med.